Vi vil gerne starte med at synge en lille stille sang her til at starte med. Det her er en, som jeg har sunget for mange år siden. Jeg sang den for første gang i 1976. 79, ja. Der sang jeg den i Aarhus, da vi optrådte der. Silkeborg. Jeg blev optrådt i Silkeborg for noget, det rigtige er, som hed Tropicana. Jakobs Barbecue. Jakobs Barbecue optrådte vi, og det er fuldstændig korrekt. Anders, han spillede på banjo. Guitar. Og guitar, det var rigtigt, du spillede på guitar, og Thomas spillede obo. Fagot. Og for godt. Fagot. Jeg spillede ikke for godt. Men jeg sang til gengæld glimrende, og det er godt husket. Ja, det husker jeg tydeligt. Den stammer, den her sang, helt tilbage fra 20'erne. Fra 30'erne. Hold så kæft. Eller, jeg vil bare hjælpe dig. Den hedder Når lamperne tændes. Når lygterne tændes. Jeg tror ikke bare, du skulle synge. Jo, så... Du er kun en af de mange, jeg traf i lygternes skær. Så jeg kan ikke forklare, hvorfor jeg fik dig så kær. Når lygterne tændes på gade og vej, så går jeg alene og tænker på dig. Vi mødtes tilfældigt i lygternes skin, og du fulgte med mig. Jeg lukkede dig ind. Varmt lysende brændte, da du kom herhen. Var ikke tinte, da du gik fra mig. Hvad sker der? Hvad foregår der? Hvad? Vi står bare lige og snakker. Om at du sang en forkert tone. Ja, det må jeg undskylde. Det er meget naturligt, når Preben ikke har sunget sangen i så mange år. Så kan jeg jo ikke helt huske, hvordan man skal synge sangen. Altså, Preben, du sang en forkert tone. Ja, det lød dårligt. Jeg sang ikke nogen forkert tone. Jo, det gjorde du. Du sang en forkert tone. Ja, og det lød dårligt. Det var dog utroligt. Jeg må sige, at jeg har virkelig valgt et godt tidspunkt at fortælle mig det på. Ja, der er da ikke noget bedre tidspunkt, når du lige har sunget sangen, så er det nemmere at høre, at du har sunget en forkert tone. Jamen... Vi er også nødt til at sige til dig, mens du stadigvæk kan huske det. Mens jeg stadigvæk kan huske hvad? Ja, der kan du bare se. Preben, det er mange år siden, du har optrådt med den sang. Ja, det er mange år siden, I har optrådt med passende etikette. Vi kan åbenbart ikke huske, hvordan man opfører sig på scenen. Jeg har sang ikke nogen forkert tone. Jeg har sunget den her sang i 20 år. 22. Jeg kender den her sang. Jeg har sunget alle de toner, der er i den sang i de 20 år. 22. På nøjagtig samme måde. Jeg synger alle de samme toner. Ja, men der var en forkert tone. Ja, og den lød dårligt. Der var ikke nogen forkert tone. Det var da utroligt. Det må I altså virkelig undskylde, det her. Til andet vers. Nå. Hvad nu? Hvad sker der nu? Jamen, vi står bare lige og snakker. Om... Hvad for et vers vil du synge nu? Andet vers, jeg sagde det jo lige. Vi var i tvivl, var vi? Fordi du sagde... Vi vidste ikke, om du sagde andet vers eller et andet vers. Så kunne det lidt godt være alt muligt vers. Jeg sagde andet vers. Tydeligt. Ja. Det er godt. Ja. Det vil sige, så er du ligeglad med den der fejl, du lavede i første vers? Jeg lavede ikke nogen fejl. Hvad er det for noget at insistere på? Jeg lavede ikke. Det var da utroligt. Ved I hvad, når man ser på jer to, så kan man altså godt forstå, hvorfor visse dyrearter æder deres børn. Var det andet vers? Nej, det var ikke andet vers. Jamen, det er godt, fordi vi vil nødt gå glip af det. Det ville også lyde mærkeligt, hvis vi sang et vers, du sang en anden vers, og så...
Er I færdige med alt det der? I står og opfører som 2 store idioter. Det er vores job. Spil. Varmt lysende brændte, da du kom herhen. De var ikke tændte, da du gik fra mig igen, når lygterne tændte. Der sang den der forkert tone igen. Ja, det var den samme fejl, som du lavede forkert første gang. Ja, den fejl, du lavede første vers, har du nu også lavet i anden vers. Du har lavet den 2 gange. Det lød forkert. Dårligt. Dårligt. Det var dog kan I slet ikke selv fornemme, hvad det er, I står og laver? Det er jo rent sabotage, det her. Det er jo da utroligt. Kan I slet ikke fornemme? Prøv lige at lægge mærke til salen lige nu. Jeg hører ikke nogen latter derude. Det eneste, jeg hører ingenting, gør jeg. Jeg hører det. Jeg hørte det. Der var så stille. Jeg hørte larmende tavshed. Ja, det er da klart, mand. Det er da pisse pinligt, du står og synger forkert tone. Publikum kan også høre det. For det første sang jeg ikke nogen forkert tone. Det handler heller ikke om, hvad jeg synger, eller hvad jeg ikke synger. Det her, det handler om etikette. Det handler om pli. Det er noget, som I åbenbart overhovedet ikke aner, hvad er. Står du og siger lige op i mit åbne ansigt. Jeg har da aldrig kendt noget lignende. Du aner ikke, hvad pli er? Jo, det gør du da ikke. Vil du så være venlig at fortælle det? Hvad er pli? Ved du ikke det? Jo, jeg ved det. Udmærket, men du ved det ikke. 22/7. Det er noget vrøvl. Det er ikke noget vrøvl. Det er det da. Jeg skal fortælle hvorfor. Nå. For det var ham, den gamle græker, ham der Plankton. Han opfandt de der 22/7. Og hvad var der der? Der var pli. Ved du hvad, nu helt ærligt. Hvis I skulle have fortalt mig noget om den her sang, kunne I så ikke have gjort det bagefter? Er der nogen grund til at stå og udlevere mig på den måde overfor folk? Det kan I altså... Synes I selv, I kan være det bekendt? Nej. Synes I, det er sjovt at stå og udlevere en kollega? Ved I, hvad jeg tror? Nej. Jeg tror i virkeligheden... Det er jo ikke første gang, vel? Nej. Det er jo... Jeg har jo oplevet det som... Ved I, hvad jeg tror? Nej. Jeg tror i virkeligheden, at I er... Ved I, hvad jeg tror? Jeg tror, at det er helt bevidst. Jeg tror, I med vilje prøver på at ødelægge min sang. Jeg tror, det er helt bevidst fra jeres side. Nej. Jeg tror, at... Må jeg godt lige spørge jer om noget? Nej. Ikke flere spørgsmål. Bare gerne tidlig i seng. Ja, det er dog ynkeligt. Ikke, men synes I, er det sjovt for jer at stå? I ødelægger sangen, og I går nar af den, og I går nar af mig? Nej. Gør I da? Nej. Står og går nar af mig? Nej, vi gør ikke nar af dig, Preben. Nå, det gør I ikke. Nej, det gør vi ikke. I går ikke nar. Hvad vil du så kalde det? Latterliggør. Ja, hvor er det fint. Men jeg har stadigvæk ikke fået svar på noget spørgsmål om, hvorfor I gør det. Men hvorfor, Thomas? Vil du være venlig at forklare det? Mig? Kom, ja, nu. Vil du forklare det? Det er ikke mig, der skal op til tavlen nu. Så sig du det. Hvorfor? Hvad var spørgsmålet? Hvorfor gør I det? Hvorfor ødelægger I min sang? Nå, det vil blive bedt om. Ja, det er det, vi er. Er I blevet bedt om vi har fået besked på det. Hvem har givet jer besked på at ødelægge min sang? Ordre. Hvem har givet jer ordre til at ødelægge min sang? Trommeslageren. Har trommeslageren givet jer ordre til at ødelægge min sang? Har du det? Har du givet de der 2 ordre? Har du det? Har du selv set? Det var dog fantastisk. Hvordan vil I forklare? I bare gør, som han siger, I skal. Han bad os jo om det. Han bad Ja, om det gjorde han. Han truede os. Hvad gjorde han? Han har truet os. Med hvad? Voodoo. Med voodoo. Ja. Han har nemlig sådan en dukke, En dukke. som man kan stikke en nåle ned i. Har han en dukke, han stikker nåle ned i? Ja, man gør det ikke så tit, for det er sådan en, han skal puste op. Har trommeslageren en oppustelig dukke? Og den vil I have, jeg skal hoppe på? Så skal du nok regne med, at du kommer bagerst i køen. Ja, ej, ved du hvad? Ærligt talt, nu stopper festen, ikke? Nu, så er vi, det der, det hørte jeg ikke. Det der, det vil jeg ikke engang tage stilling til. Hvad for en stilling vil du så have? Jeg vil, er I færdige med nu? Jeg vil gerne lige, må jeg godt lige få at vide, gør I bare alt, hvad den mand beder jer om? Ja, for ellers truer han os. Ellers tror jeg, fortæller mig ligegyldigt, hvad han beder jer om, så gør I det bare. Det er vi sgu da nødt til. Ligegyldigt hvad? Ja. Ligegyldigt hvad han beder jer om, så gør I det bare. Vil I rende splitter nøgen rundt ind på Kongens Nytorv med en rose i røven, hvis han bad jer om det? Ikke igen. Når lygterne tændes på gade og vej, så går jeg alene og tænker på dig. Og tænker
på mig. Det taler vi om. Nej.